gemme mig, fordi at jeg er bange for, at der er nogen, der vil få ondt i røven, når jeg er begyndt at tatovere, uden at have opsøgt en butik og vil komme i lære og lære det på en rigtig måde. Så tattoo, det er bare en del af min kreative side, som jeg har lært mig selv for at kunne overleve uden at skulle have et job. Hvorfor skulle jeg nasse på systemet, fordi jeg faktisk godt selv kan klare mig, du ved. Jeg gider ikke ned og sidde blandt nogle rockere eller nogle andre typer, du ved, hvor at jeg har det svært ved at være under en chef. Og vil helst bare gerne være mig selv, hvis det er det, der skal til, for at jeg har det godt, du ved. Der er mange, der er sådan, du skal gøre det på den her måde, eller tage over, du ved, og så lige pludselig, så er det ikke dig selv mere. Så ender du bare med at være en copycat. Så det er jo bare holde det kælder, altså. Jeg startede med at tegne graffiti på papir med blyant, og så synes jeg, det kunne være svedigt at lære at male med en spraydose. Og da jeg så prøvede det første gang, der løb det helt vildt meget. Der tænkte jeg bare, nej, det her, det lærer jeg aldrig, du ved. Men så prøver jeg alligevel igen og igen og igen, og til sidst, så kan man jo så blive mester i noget, man ønsker at lære, du ved. Og når man så har opfyldt alle, du ved, behov inden for det, så er det meget fedt at udforske noget andet. Og der er det jo bare, jamen, en spraydose, det er ikke sikkert, at du så kan male med en airbrush, fordi det er noget helt andet. Eller male med pensel, eller du ved, tus, jamen det er bare redskaber, man skal lære sig selv. Og så vil jeg sige, under graffiti, du ved, når man er ude og male rundt omkring og sådan noget, og der er lidt pres på, du ved, man er sådan lidt på dupperne, du ved, den følelse er der også lidt, når man maler eller tusser. Fordi at det er sådan lidt, bliver det godt til at lave, du ved, eller sådan. Var det virkelig nervøs første gang, jeg skulle tatovere, men igen, man skal bare lige i gang, altså. Og så kommer man over det, og så kommer kreativiteten ind helt vildt stærkt kraftigt, fordi det er noget nyt, du er i gang med, og du kan lige pludselig se en masse ting for dig, som du ikke så første gang, du lavede det, og så udvikler man sig bare. Jeg malede sammen med nogle drenge, vi havde et crew sammen, og så var der en af dem fra crewet, der var begyndt at tusse. Og så sagde han, at han manglede en at tatovere på, og det var så mig. Og så tussede vi mit ben. Du får en evne til at kunne se og mixe ting sammen, og bare få det svedigste billede frem, altså. Du ved. Og det er jo inden for hvilket som helst, om det så er at male noget, eller at tatovere en arm, eller gøre et eller andet, altså. Det er jo bare at være kreativ og se det for dig, og så tro på det, du laver. Man kan aldrig blive god til noget, eller du kan aldrig nå et limit, fordi at, altså, det er no limit.